hvad har vi så her? Den her lille sjove motor her. Jeg lige kører den lidt til, ikke? Den her, den kører altså. Faktisk. Den her, den er 20% overstørrelse. Jeg har ikke rigtig, jeg har lidt for meget extrude, kan jeg se. Vores hul der. Ja, den er meget sjov.